Velkommen til en spændt ny 1830 TV-avis i fine nye farver med nyt udtryk. og talte i landets parlament. Og så bliver højdekravet i Livgarden nu fjernet. Regeringen vil altså give politiet mulighed for at indføre særlige zoner på Christiania med skærpet straf for at fjerne hashandel og organiseret kriminalitet. Og det betyder, at både sælgere og købere af ulovlige stoffer kan se frem til hår hav, hårdere straffe. Københavns politi indførte allerede den 28. august en visitationszone på Nørrebro og Christiania på grund af bandekonflikten. Den nuværende visitationszone dækker hele Christiania, Pusher Street og dele af Amager, og her må politiet standse og undersøge uden begrundet mistanke. Det er endnu ikke klart, hvad en eventuel skærpet strafzone vil dække. Men regeringens udspil er der lagt op til, at både sælger og køber af ulovlige stoffer inden for zonen vil kunne straffes med dobbelt bøde allerede første gang og anden gang ville det kunne udløse en fængselsstraf. Samtidig vil regeringen også skærpe straffen. Trine Marie Elsøger, hvad vil det her udspil kunne komme til at betyde, hvis det bliver til virkelighed? Helt, konkret så vil det jo betyde, at hvis jeg blev taget med to joints her på Christiania, så vil det koste dobbelt af, hvad det kostede, hvis jeg blev taget med to joints på for eksempel Nørrebro i København. I dag så er tom tommelfingerreglen... Hvis... Når man muliggør en skærpet strafzone på Christiania, bliver ikke modtaget lige godt fra alle sider, som vi også hørte. Blandt Christianitterne er der for eksempel skepsis. Hmm, hmm, hmm. Henrik Schütze har boet på Christiania i 49 år. Jeg spiser morgenmad i Pusha Street næsten hver dag. Jeg er en del. Her skal vi se nærmere på, hvordan Elbit-sagen er forløbet. Den 26. januar i år modtog medlemmerne af Finansudvalget en mail om et tilbud fra køb af våben fra israelske Elbit. De havde kun få timer til at godkende tilbuddet, hvilket et bredt flertal gjorde. Den 25. maj afslørede altinget, at Jakob Ellemann Jensen havde givet forkerte oplysninger til Finansudvalget. Det viste sig, at tilbuddet først udløb i juni. Derfor kaldte flere partier ministeren i samråd. Den 8. august bekræftede en redegørelse fra Forsvarsministeriet, at Jakob Ellemann Jensen havde videregivet forkerte oplysninger, og han undskyldte til Folketinget. Den 22. august blev det meddelt, at Jacob Ellemann Jensen blev økonomiminister, så nu er det Truslund Poulsen, der skal svare på spørgsmål i sagen også. Velkommen til en nyhedsopdatering, hvor vi begynder i Ukraine, hvor vi nu kan fortælle, at statsminister Mette Frederiksen i dag er på officielt besøg. Her har hun blandt andet besøgt det ukrainske og afstumpet og hensynsløs vold efter sig. Tiltagene kommer efter et skyderi på Christiania i august. Her er et overblik over det, der skete. Lørdag den 26. august afgår en 30-årig mand, altså ved døden, efter at han og fire andre bliver ramt af skud på Christiania. Dagen efter den 27. august fremstiller Københavns politi en 18-årig mand i grundlovsforhør. Han bliver sigtet for drab og drabsforsøg den foregående aften. Den 28. august etablerer Københavns politi to visitationszoner i København. Og den 1. september anholder og sigter politiet en 28-årig mand for drab og drabsforsøg på Christiania. Han bliver fremstillet samme dag. I og giver os en medudsigt. Tak. Det er jo godt, det ikke der skal, eller mig, der skal passe på ridesikkerhed. sikkerhed. Jeg prøver bare at passe godt på vejrudsigten og også stadigvæk det her sommervejr ugen ud. Det fortsætter altså i dag. De fleste steder har de bare en blå himmel, men vi har lige lidt skyer, der ligger heroppe i den nordlige del af landet. Men det er også det, der kan genere for ellers en fuldstændig klar sol. Temperaturen kommer derfor også ganske højt op. Vi kan også allerede se nu, at de steder her i det sydlige,